Nu har jeg slået alle masker op her. Og det første du gør, det er faktisk at sætte en maskemarkør. Den skal jo sidde herover ved omgangens start, så du kan se, hvor du kommer til løbende. Og der er en lille ting, du skal være ops på nu, inden du går videre, og det er simpelthen at være sikker på, at maskerne de ligger jævnt, og de ikke drejer sig, når du strikker. Så er du simpelthen nødt til at pille op. Så det skal du være lidt ops på. Så skal du være ops på, at du strikker med den tråd, der hører til garnnøglerne, og altså ikke den, du har hæftet med. Nu skal du snart i gang med at strikke det ternede mønster, men først så skal du faktisk strikke en omgang ret. Og måden, hvorpå man strikker ret, det er simpelthen, at man går ind i den første maske forfra. Så jeg går ind og henter masken her. Og så husker jeg at få begge tråde med. Så går jeg om på min pegefinger, henter tråden, og så går jeg ned under maskens tråd her, og vipper af. Så har jeg strikket en ret maske. Det fortsætter jeg med, så jeg går ind i masken, henter masken, henter tråd herover, går under her i masken og skubber af. Nu har jeg strikket 2 masker. Og det fortsætter jeg med hele vejen rundt, indtil jeg kommer til min maskemarkør, som markerer omgangens start. Og der er det igen vigtigt, at du holder øje med, om dine masker de har drejet sig, og at du strikker med begge tråde hele vejen rundt. Du skal også være opmærksom på ikke at strikke alt for stramt, så bare prøv at slappe af i din håndled, når du strikker. Så kan man se, at de er strikket her. Så kan man se, at de kan altså godt dreje sig lidt. Så der skal man bare lige være ops på, når de kommer herhen, at du lige får skubbet dem på plads. Nu har jeg strikket alle masker på første pind ret. Og nu skal jeg i gang med mit ternede mønster. Og måden hvorpå, at man laver det her ternede mønster, jamen det er, at man laver en række gentagelser over nogle forskellige omgange. Den første omgang, du skal strikke, der skal du simpelthen starte med at strikke 3 vrangmasker. Og det er lidt noget andet end retmasker, som du netop lige har lært. Men det er faktisk også rigtig nemt, når du først har fået det lært. Der starter du i stedet for med at gå om på forsiden, så starter du med at hente tråden. Så du tager din højre pind og henter tråden herover under tråden. Så henter tråden her, og så stikker vi ned i masken. Så går vi herom og henter tråden nedefra, sådan her, og går under i hullet her. Ja, dem skal du lave 3 af. Går om og henter tråden, stikker ned i masken, løfter masken lidt op, så du kan komme om og hente tråden igen, og så stikker du ned i hullet, der er her. Sådan. Ja. Og den sidste gang, så går du om og henter tråden herom, stikker ned i masken, løfter lidt ud, går om og henter snoren igen, og stikker ned i mellemhullet, og slipper. Så kan man se, der ligger så vrangmaske herovre. Det der er forskellen på ret og vrangmasker, det er, at der kommer sådan en lille boble på vrangmaskerne. Så på den måde kan du kende forskel på, om det er ret eller vrang. Så også når du skal til at strikke mønster, så er det altså rigtig rart at kunne holde øje med, om man er kommet til en vrangmaske, eller om man er kommet til en retmaske. Efter du har lavet de her 3 vrangmasker, så skal du lave 3 retmasker. Jeg har lige lavet en her, så laver vi en mere. Og det man jo gør, det er, at man går ind i masken, henter snoren,
under hullet og skubber af. Og sådan her fortsætter man med at lave 3 retmasker, 5 vrangmasker, 3 retmasker, 5 vrangmasker. Det er altså mønstret, indtil man har 5 masker tilbage på pinden. Så vi laver lige 5 vrangmasker mere, stikker ind, ned i, henter ham, ind i hullet og skubber af, over hen snoren, ned i hullet, over hen snoren igen, igennem hullet og skubber af, og det fortsætter du altså med. Nu har jeg 5 masker tilbage på pinden, som der står i opskriften. Og de sidste 5 masker, der starter jeg simpelthen med at strikke 3 masker ret. Og så slutter jeg med at strikke 2 masker vrang. Sådan. Så det var simpelthen første mønsterrunde af denne her slags. Og så kan du læse i opskriften, hvor mange runder af det her du skal lave. Nu har jeg strikket så mange omgange af det første mønsterstrik, som der står i opskriften. Og det jeg skal nu, det er simpelthen at strikke en hel omgang ret over alle maskerne. Så jeg flytter lige min maskemarkør herover. Og så strikker jeg simpelthen bare ret over alle masker. Starter med ligesom at gå ind i masken her i hullet. Henter snoren. Og går tilbage og slipper. Og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt. Til jeg kommer til min maskemarkør, som markerer omgangens begyndelse. Nu er jeg kommet til omgangens begyndelse, og jeg skal derfor i gang med de næste række gentagelser. Og nu er det med et nyt mønster. Det minder rigtig meget om det andet mønster. Vi starter blot med ret og slutter med ret. Sådan så firkanterne kommer til at ligge på tværs af hinanden. Det vil sige, at du i de næste række gentagelser faktisk starter med at lave 2 retmasker. Sådan. Efterfulgt af 5 vrangmasker. Så det samme som før. Her går vi ind, over og henter snoren nedefra, ind i masken, over og henter snoren igen, under snoren og slip. Så kan du se, at du har lavet 2 ret og 1 vrang. Der skal laves 5 vrang, så vi laver lige lidt flere. Sådan. Nu har jeg lavet 2 ret og 5 vrang. Og så laver jeg 3 ret, ligesom før. 3 ret. Og så laver jeg igen 5 vrang. Og det fortsætter jeg med, indtil jeg har 6 masker tilbage på pinden. Nu har jeg 6 masker tilbage før min maskemarkør. Og der skal du simpelthen strikke først 5 masker vrang. Sådan her. Jeg mangler lige en.
Og så afslutter du faktisk bare med at strikke en maskeret. Og det her mønster, det fortsætter du med i så mange gange, der står angivet i opskriften. Ja, og så kommer det ligesom til at danne det her ternede mønster. Nu har jeg strikket så mange omgange, som der står i opskriften af nummer 2 type mønsterstrik. Og jeg flytter derfor min maskemarkør over på en anden pind. Og nu skal du faktisk bare strikke en helt runde retmasker. Så det første du gør, det er at stikke pinden ind i masken og henter snoren, under snoren og slipper af. Det fortsætter du faktisk bare med hele vejen rundt. Og når du er færdig med den her runde retmasker, så skal du faktisk bare starte helt forfra. Så skal du begynde på den her type mønster og strikke så mange omgange, som der står i opskriften. Og derefter den her type mønster. Og så fortsætter du afhængig af hvilken størrelse, så skal du kigge i opskriften af, hvor mange runder du skal fortsætte.